Se, det jeg taler om her, det har også noget at gøre med at gøre eller at gøre eller at være. Fordi at igen, hvis vi tager det der rundstykke eksempel, at, at man kan sige, at man spiser et rundstykke, og det er der ikke sådan det store omkring, det er bare det, der er meget rart. Så det er noget, man gør. Hvis man kalder sig rundstykke spiser, så det er lige pludselig noget, man er. Og det vil sige, for den der lidenskabelige rundstykke spiser, så er der også en forbindelse til identitet, livsstil og alle sådan nogle ting. Og har lige pludselig noget at gøre med, hvordan man definerer sig selv. Hvor det lige pludselig har noget med det at gøre. At når man lidenskabeligt går op i et eller andet, så har det noget med identitet, livsstil, selvdefinering at gøre. Og dermed, altså, så er det noget andet. Og spiller jo også en helt anden rolle i ens liv. Og også fordi i et eller andet omfang, så bliver det også noget, man indretter sit liv efter og planlægger i forhold til. Og igen den med rundstykket, altså det kan være, at man kommer hen et eller andet sted, skal mødes med nogle mennesker, og man får en kop kaffe og bliver spurgt, vil du have et rundstykke? Og så siger jo tak, det vil jeg da gerne. Det lyder da rart. Men så bliver det sådan lidt, når lejlighed byder sig. Og det vil sige, det er ikke på den måde noget, som er meget planlagt, meget overvejet, og som man sådan ligesom indretter sit liv i forhold til. Hvor den lidenskabelige rundstykkespiser vil jo i et eller andet omfang indrette sit liv i forhold til alle de her rundstykker. Og det har jo en betydning, netop den der med, når lejlighed byder sig, og så er det ligesom bare det, ikke? I forhold til, at man faktisk planlægger i forhold til det, fordi som hvis man dyrker piberygningen lidenskabeligt, så kræver det planlægning. At man gerne vil have de her stille, fredsomlige hyggestunder, hvor man kan sidde og have det rart med sin pibetobak. Jamen, det kan man jo altså for eksempel ikke, hvis der er tusind ting, der griber forstyrrende ind, så man hele tiden bliver afbrudt. Der kan planlægning altså minimere antallet af potentielle forstyrrelser. Der kan altid ske noget uforudset, og sådan er det. Men man kan altså i meget høj grad minimalisere de potentielle forstyrrelsesfaktorer. Og det er selvfølgelig også i forhold til de andre ting, der er i ens liv, og hvad det nu er for nogle ting. Og hvor der må man ligesom indrette sig, så tingene kommer til at passe sammen, ikke? Så at der ligesom bliver tid til det hele, og at hver ting til sin tid, og så videre. Altså jeg har for eksempel en kat, som jeg holder meget af, og det er jo så også en del af mit. Og den skal jeg jo tage mig af, den kan jo ikke bare passe sig selv. Den skal fodres, den skal have frisk vand, den skal have tømt bakke, og den skal også have kærlighed og omsorg. Den skal nusses og kæles og snakkes med. Og også leges lidt med en gang imellem. Nu min kat, hun er ikke så meget. Jo, hun kan godt lide at lege, men der er hun sådan rimelig selvfungerende og selvstyrende, hvad det angår. Hun har forskellige legetøj, hun er glad for, og det ruder hun rundt med, og det går meget godt. Der er ikke så meget brug for at gøre noget der, men det er der jo med nogle katte. Men altså, det er jo så ikke så meget det. Det var et sidespor, jeg var ved at komme ud på der. Men altså bare sådan noget, at jeg faktisk sørger for at tage mig af min kat, og at hun ligesom har fået det, hun har brug for, det betyder jo så at så er sandsynligheden mindre for, at hun kommer rendende og piver og det ene
ene og det andet lige, når jeg tænker, så, nu skal jeg have en piptobak. Det sker nogle gange alligevel, selvom jeg har gjort alt for hende. Det er det, jeg siger, der kan altid ske noget, men man kan forsøge at minimere risikoen. Og der er jo nogle folk, landmænd for eksempel, der jo har dyr på en lidt anden måde. Og der kan jo altså godt være noget med, at der skal mus ud i stallen osv., køerne skal malkes, hønsene skal fodres, og der skal samles æg osv. osv. Og det er jo så også en livsstil, og som ligesom også kræver noget planlægning, og at man indretter sig efter det. Så er det spørgsmål, om man er alene, eller om man har en partner. Hvis man har en partner, så vil vedkommende jo nok også gerne lige, at de faktisk betyder noget, at man ikke er helt ligeglad med dem. Og der kan man jo godt være lidt flink. Og så også lige vise dem lidt venlighed og omsorg. Eventuelt give dem et rundstykke til morgenkaffen, eller hvad de nu kan lide. En tebirkesæt, en spanddag og en chokoladecroissant, hvad pokker vedkommende nu godt kan lide. Ikke? Men at man ligesom siger, okay, nu kredser jeg lidt for dig, for jeg kan faktisk meget godt lide dig, og klappe på hovedet. Ikke? Så alle de der ting der, ikke? Katten skal have mad, frisk vand, den skal lige have en tur på skødet og nusses og kæles. Hunden skal luftes, køerne skal malkes, hønsene skal fodres, kæresten skal have en chokoladecroissant og klappes på hovedet. Og så kan man ligesom sige, okay, nu har jeg ligesom vist min gode vilje og givet enhver sit. Gider I så ikke lige alle sammen bare at holde kæft og skrubbe af og lade mig være i fred? For nu vil jeg altså sidde indhyllet i blå tåger, imens jeg dyrker roen og tænker dybe tanker. Og så tilbage til udgangspunktet, at der altså er noget med identitet og selvdefinering. Så udover at det altså er noget særligt for mig, at få lov der at sidde og dyrke roen og tænke dybe tanker, så har det også noget at gøre med, hvordan jeg overhovedet opfatter mig selv og hvem jeg er. Og hvordan jeg vil præsentere og beskrive mig selv. Og det er sådan set det, der gør forholdet lidenskabeligt. At det ikke bare er noget, jeg gør, det er noget, jeg er.